Hej, jeg hedder Morten Akur, og jeg arbejder i Vertica, hvor jeg er teknisk ansvarlig for vores integrationsafdeling. I dag vil jeg gerne snakke lidt om integration, og hvor vi føler, at Microsoft er på vej hen i forhold til integration og skyen. I forhold til Microsoft og skyen, der snakker vi om Azure, og i Azure har Microsoft i længere tid barslet med forskellige integrations platforme. Vi har noget, der hedder Service Bus derude, som er et købaseret system og også et relay-system, som ligesom muliggør udstilling af services, lokale on-premise services i skyen. De har derudover en public subscribe engine, som er Q-baseret. Den teknologi er egentlig moden og har været der nogle år. Derudover har de haft forskellige systemer, som de har været i gang med at lave, som ligesom skulle være næste pendant i forhold til integration, hvor man jo i mange, mange år har snakket BizTalk. Der introducerede de for et par år siden noget, der hedder BizTalk Services, som nu efter et par år i støbeskeen er blevet deprecated. Det bliver ikke videreudviklet på, men til gengæld så i november 2014, samtidig med de deprecated BizTalk Services, introducerede de noget, der hedder Logic Apps. Og Logic Apps er egentlig et samsurium af forskellige services, som hedder API Apps, som ligesom små isolerede services, som kan kommunikere med diverse systemer, både on-premise, i skyen, udføre forskellige teknologier, såsom at map, altså transformere fra et format til et andet, lave EDI, EDIFACT, X12, operere med komma-separerede filer, konvertere det til XML eller JSON, eller hvad det nu må være. Så det er ligesom den engine, man er ved at bygge op nu. Projektet har været i gang nu et lille års tid. Det blev sådan set mere eller mindre launchet der i november 2014, samtidig med, at de proklamerede, at BizTalk Services ikke længere vil blive videreudviklet. PT, vi hos Vertica har kigget en del på det her produkt. PT føler vi, at de er gang i noget af det rigtige i forhold til engine. Den er ret udbygget i forhold til tracking, i forhold til monitorering, debugging osv. Og selve paletten i forhold til, hvad man kan få derude, altså der er en Twitter-connector, der er en FTP-connector, der er mulighed for at lave klassisk XSLT-transformering osv. osv. Så i forhold til paletten, der synes vi allerede, at de kommer ret langt. Man kan nærmest, hvis man går ind hver måned og kigger, se, at der er kommet nye. Der er et community, hvor man kan stemme, hvad for nogle connectors og så videre man gerne vil have. Så vi synes, det ser spændende ud. Teknologimæssigt og måske endda user experience-mæssigt, der føler vi nok ikke, at produktet er helt klar endnu til at gå ud til de større enterprise-kunder og implementere det. Der er stadigvæk ting, hvor man føler sådan lidt, her skulle man lige klikke to gange, før det rent faktisk blev gemt ens FTP-oplysninger, eller her refresher portalen ikke lige, osv. Men det igen, det er kosmetisk. Vores erfaring er, at selve engine, hvis man først har ligesom sat et flow op, jamen så virker det. Og så kan det altså være et supplement til en eventuel BizTalk server eller til en anden on-premise integrationsengine. Og det kan også være en mulighed at bruge de her apps og de her flows til simpelthen at lave enten cloud-integrationer eller også hybrid-integrationer fra skyen on-premise eller omvendt. Og det kan sågar også bruges til at lave rene on-premise integrationer. Der er tools, for eksempel findes der en fil, altså en file-connector, som kan kommunikere både til og fra lokale filfolder, og det er rent faktisk en mulighed, Microsoft giver, for at man ude i skyen kan integrere med et lokal fildrev for eksempel. Så der er sådan set muligheder for at tage mange af de ting, som lokale broker, såsom BizTalk Server, har gjort i gamle dage on-premise og få lagt ud i skyen. Så kan man sige, hvorfor skulle vi vælge det her? Altså, der er ingen tvivl om, at der er to forskellige scenarier. Der er både det scenarie, at vi er en kunde, der allerede har BizTalk Server i dag. Skal vi bruge det her? Det ved jeg ikke. Måske er der nogle scenarier. Som sagt, den har en Salesforce adapter, om I vil, og den har en Twitter adapter. Der er mange, den har mange connectors, som vi ikke lige har out of the box i dag med for eksempel et produkt som BizTalk Server. Men
Men mere spændende er det måske lige pt. Også i forhold til kunder, som ikke har Bistrox-server, men som kigger meget på skyen, som kigger på, at vi er ikke interesseret i, at vi i 2015 skal til at have installeret flere on-premise ting, når retningen egentlig går på, at vi vil have færre ting on-premise. Jamen der er der altså ved at komme integrationsmuligheder ude i skyen, også med Azure, hvor man kan rigtig mange ting, som man kan med de klassiske on-premise broker i dag. Så hvis der har interesse, så kig på det, eller kontakt os. Det var alt. Vil du gerne blive klogere på trends i e-handel, søgning eller browseroptimering? Du kan gratis downloade Værtskas e-bøger på Værtskas.dk.